med, at vi får vores busstop, så vil jeg gerne se, hvor meget det hjælper. Om det hjælper det hele taget. Jeg håber, det hjælper. Det bliver lidt nede, hvis det ikke hjælper. Vi håber, det hjælper. Og vi har lige præcis råd! Vi har bare at få nye kunder. Vi skal have nye kunder. Oh. Hey, det er kørt forbi! Nej, hey, kørt forbi! Busstop, hvad? Hey! Det her, det er et busstop. Undskyld mig, det er det meningen, at der skal komme.